Hej alle sammen, og velkommen til den 15. episode af Foot Draft her i FIFA 18. Og det er de sidste, jeg har 400 point tilbage. Bruger de sidste 300 af dem i dag, og så kan vi selvfølgelig nogle nye til næste gang. Vi nærmer os Team of the Year, nu ved jeg ikke, om der er sket. Der er nok ikke sket noget endnu, når den her video kommer ud, men den er optaget nogle dage før, og sjovt nok. Så sådan, ja, det er ikke, altså, hvis der kommer noget nyt lige inden for de sidste to dage, siden den her video den kommer op, så er det altså ikke med i den her video, desværre. Så sker det først for næste uge, det er ulempen med at optage på forhånd. Men ny draft og vi vandt sidste gang, gjorde vi ikke? Det mener jeg, vi gjorde. Og det gik rigtig fint, fik nogle okay pakker, ikke noget specielt. Hvad skal vi spille i dag? Den var jeg godt spillet. Jeg har faktisk gået lidt og ventet på, for nu spillede vi 4-4-2 balance sidste gang og vandt. Det gik rigtig fint. Lidt ventet på at prøve at spille femmandsforsvar med kanter. Den, jeg synes nemlig, den var rigtig, rigtig god. Jeg tror, det var sidste år faktisk. Så lad os prøve at spille den 5-2-2-1. Igen en ny formation, men man har kanter her, så jeg kan stadig godt få lov at bruge Ronaldo. For eksempel og Bale og sådan noget, så vi går stadig efter de standard gode spillere igen. Det er min main account, så jeg prøver at vinde draftene, men så, de er boostet endnu. Screamcore er boostet, mens jeg optager den her video. Det er det fra tirsdag til torsdag. Så Benzema har et sindssygt kort, når jeg optager den her video. Det er fedt. Det er mega fedt. Det kan jeg godt lide. Og Messi og Bale. Vi kunne få tre stærke links, hvis jeg smider Bale ind, men jeg tror bare, Messi er bare. Jeg har en idé, om jeg gerne vil have Messi ind på mit eget hold, altså mit main hold på kontoen, når jeg spiller for Champions. Så det er måske en god idé at teste ham. Lad os smide ham ind. En sindssyg front trio allerede. Og jeg tror bare, vi går ikke med David Silva, selvom det også er okay, vi går med Saul, fordi så får vi de links, vi har brug for. Så det bliver hovedsageligt, at La Liga går jeg kraftigt ud fra, medmindre jeg får andre sjove ting, og det gør vi. Okay, går vi så med Vidal, eller går vi med Nainggolan? Kevin De Bruyne er ikke sådan, bare Vidal og Nainggolan passer perfekt ind i forhold til formationen. Jeg tror, vi går med Vidal for at prøve hans inform. Endnu igen en spiller, som jeg rent faktisk gerne vil have i selv og sådan noget, så ja, lad os tage Vidal inform. Jeg ved, at det linker ikke overhovedet. Det bliver sikkert svært at få til at passe sammen alt det her, men lad os gå med den til videre. Får ikke noget her, vi kan bruge. Vi kan tage Smels og få linket til Vidal, bare for sjov. Ja, lad os tage det. Ikke nogen af dem, der linket til Ronaldo alligevel. Og Partey Hakim. Fugt vil en være decent. Lad os tage ham. Ja, lad os tage ham. Udmærket. For nu er han faktisk virkelig gode stats, sådan en 4-rated gut. Og midterforsvar Laporte vil være okay, hvis ikke vi skal have Toprak. Det er også bare, det er gode links. Så skal jeg bare satse på det tre for, så jeg kan klare sig selv. Alligevel, jeg ved ikke helt. Det er også, det er et stærkt link. Det er det godt nok. Altså ud til bakken, men det er fugt selvfølgelig også, så det er jo ikke fordi, det er en større fordel. Og der er vel ikke sådan en tyrkisk skværfattig Turan, hvis han stadig er med. Over til den anden CM. Det bliver et sats. Vi kan også bare gå med Laporte. Lad os tage Laporte. Det var et svært valg, synes jeg egentlig. Det tog også lang tid at beslutte mig for, hvad jeg har lyst til. Men vi bliver heldigvis reddet lige bagefter, fordi de giver os Toprak igen. De giver os også syle igen. Hvad så? Og så er det faktisk Syle, vi tager, fordi han giver stærk længst begge veje, både til Vidal og til Fugt. Så skal bare en højre bakke for La Liga, også meget gerne Semedo, lige præcis. Lige præcis, han vil gerne have stærk link op til Messi, og så klarer den side sig sådan rimelig godt. Så det er faktisk allerede der, ville være okay tilfreds med at spille med holdet, men klart, det passer ikke perfekt sammen. Testingen eller nøjere? Jeg tror, vi er ude i nøjere. Ja, det må blive nøjere. 92. Wow, det blev 88 rated med 96 hold om. Bare ud fra startopstillingen, og jeg har ikke fået nogen. Jeg vil spille med det hold her, hvis jeg ved det, jeg skulle. Intet problem, men til gengæld kan vi da med at få nogle endnu bedre udskifter, og så fantastisk, men jeg vil med glæde spille med holdet, som det står nu. Intet død problem. Tejes, Sansone. Sansone var en god indskifter, det ville Rigoni også. Jeg tror vi så har Rigoni for hans, hvis nu I ikke har set ham før. Jeg havde ikke selv tjekket op på det før for et par uger siden, men han har sindssyge endgame stats. Sådan virkelig, virkelig fornuftig dribling, adræthed, udholdenhed, alt det der. Så han 5 stjerner svagfod og 4 stjerner finter. Det er vildt nok for et 82 rated kort, som ingen bruger. Men han ser faktisk virkelig god ud. Wow. Der skete rent faktisk det, jeg så havde snakket om før. Som var, prøv at tænke, hvis nu lige fik Turan, fordi han var linket til både Toprak og dem. Nu tog jeg så ikke Toprak, så det betyder ikke det store. Men han bliver stadig smidt ind, fordi han giver fuld kemi til de andre. Mané, Balotelli, Ferman. Jeg tror, vi tager Mané, fordi han var en god indskifter igen. Fordi der er gode chancer for at ende med at på et eller andet tidspunkt i kampen at skifte nogle af mine kanter ud. Tænker ikke, Lucas, jeg kommer ikke til at bruge ham i stedet for at gøre. Det kunne jeg ikke forestille mig. Jeg vil egentlig gerne holde fast i det, jeg kører lige nu, men vi kan godt tage ham i tilfælde af for andre liga-forsvarsspillere. Og jeg ender med at skifte hele forsvaret ud, hvis jeg ender med at få, hvad ved jeg, et what? Nej. Ja. Der er to valg, jeg synes er meget åbenlyst. Det er enten Suarez op foran, i stedet for Benzema, men i grunden til, at jeg ikke har lyst til at gøre det, det er fordi, det er Benzema Scream. Havde det været normalt Benzema, så havde jeg taget Suarez. Men Hummels er det samme link som Syle, bare han er indformet meget bedre. Så jeg tror faktisk, vi går med at tage Hummels i stedet for. Så det kan være, at Glipper Suarez ville egentlig gerne have taget ham. Jeg tror også bare, vi tager Syle ud. Fordi jeg synes ærligt talt, Fugt ser god ud, som han er. Så skulle vi godt bruge nogle midtbaneudskifter, måske, hvis vi kan
eller nogle angribere. Wow, har vi lyst til at gå efter det højst rated? Lige nu kan jeg godt have fået 188, hvis jeg tager de højst rated måske. Eller 187 i hvert fald. Lad os tage Sanchez. Vi går lige efter rating de sidste par valg her, fordi holdet går sådan set allerede op, som det gerne skulle. Så lad os tage rating. Spillere hele vejen igennem. Igen, Koke. Egentlig både for rating og fordi han ser god ud. Har brugt ham før også, at et rigtig, rigtig fint kort. 82 rated. Gomez er det bedste valg. Ja, okay. Jeg ved ikke, om rating bliver holdt op, fordi han begynder at få de lavt rated spillere her til sidst. Men lad os holde dem på at tage de største, og måske kunne få et 187 rated hold, som jeg faktisk ikke sikker på, at jeg har fået før. Lidt i tvivl. Koke og sidst, men ikke mindst en målmand mere. Skal vi få en sølv? Det gør vi ikke. Vi får ikke sølv i dag. Ja, det her er vist det højst rated hold, jeg kan stille på banen. Det blev 187 vurderet. Jeg troede lige et kort øjeblik, jeg kunne få det op på 190, eller ikke 190. Nej, dog ikke. 188. Men jeg tror, jeg tog nogle valg i løbet af draften, som måske var... for eksempel en Suarez kunne jeg have taget over en Hummels og sådan noget. Jeg havde et par valg, jeg kunne have taget højere rated måske. Og jeg tror ikke, jeg kan få nogle højere rated spillere ind, som det står lige nu, og stadig vil holde holderen. Så 87 vurderet, undskyld, og 100 holderen. 187. Mangler stadig at tage en manager. Det ændrer nok ikke rigtig på det store. Vel egentlig. Lad os tage en liga gut, for han linker op til de gutter deroppe foran, der mangler. Men det bliver 187 vurderet. Jeg tror, det er min delt højest rated draft. Lidt i tvivl om, jeg har fået 187 før. Men jeg tror, hvis vi går ind på min historik, så står der 187. Ja, om jeg så havde fået det før i den her draft, så er jeg lidt i tvivl om, men jeg vil i hvert fald et af de bedste drafts, jeg nogensinde har fået. Det kan jeg lige så godt bare sige, og så får vi den der på video. Jeg tror, det vi gør dog, det er, at smide frugt ind i stedet for syle. Bare lige for min egen skyld, fordi jeg synes egentlig udenbart, det er et bedre valg. Men det giver det samme på rating alligevel. Og så er det det hold, vi tager med ind i kampene, og det er selvfølgelig en sindssyg offensiv, men som er opgraderet på grund af, det screencore er opgraderet, når jeg optager videoen. Så han har et sindssygt meget bedre kort, end plejer. Ronaldo, Messi, som altid Vidal, Hummels inden form. Og så er nogle fornuftige links herude til Laporte og sådan noget. Altså, det er jo ikke det bedste forsvar i verden. Så har vi også nøjere i mål og sådan noget. Første runde kamp med den her draft, vi møder et 86, også 186 rated hold. Han har Van der Sar på mål. Igen fik jeg faktisk noget icon, det havde jeg glemt. Fint hold, Griezmann, De Bruyne, Martial på midten, meget offensivt. Jesus, Kane, Kabay, ja, det er et fint hold. Men meget offensivt med banen egentlig. Så lad os se, om det ikke bliver et problem for ham, måske. Dybden til Ronaldo. Ronaldo under målmanden. En Van der Sar kan ikke stoppe den heller. Når man så har en icon på mål, Ronaldo er bare Ronaldo. Og når man har ventet sig til at spille med ham næsten lige meget hvad. Han scorer bare så godt som altid. 1-0 efter 7 minutter. Det var åbenbart ikke noget at stoppe op for. Jesus er afsted. Scorer ikke, når jeg er med en kæmpe redning. Hvorfor kan han ikke gøre det normalt, sådan et ultimate team? Det er fint, han står godt nu, men... Jeg havde ham selv for ikke så længe siden på min eget hold. Stod han virkelig ikke særlig godt. Nå, godt spillet. Ikke offside. Turan Smelser kommer med. Godt overlap. Hårdt på tværs. Ah, der står en mand, men han giver den til Benzema. Det er lidt dumt. Som Messi. Okay. Ikke det bedste mål, jeg har scoret nogensinde i en draft. Men altså, jeg tager det selvfølgelig meget gerne. En repost, og Messi står ikke offside, men en eller anden grund stadig fuldstændig fri. Så 2-0 efter 26. Ikke det kønneste mål, men altså, mål er vel mål. Og godt lagt af, Martial. Og Nøya igen med en redning. Jeg skal ikke klage den her kamp, Nøya har ikke været dårlig. Så, Ronaldo er sted. Godt på plads. Fyre en lille finte. Straffespark. Jeg tror, det er andet gule kort til Keane, men der han ikke får gul for at lave et straffespark uden at røre bolden. Seriøst. Har et gul i forvejen, laver et straffespark uden at røre bolden. Får ikke nummer 2 gule kort. Det giver ikke rigtig nogen mening, men altså... Nå, jeg tror, han faktisk redder den. Okay, den redde han så også, så Van der Sar kan godt tage bolde. Stikker vi benet ud for noget, vi ikke kan nå? Og igen. Jeg tror, at spillet sådan lidt prøver at give ham et mål. Min spiller er ikke helt med på at prøve at tage bolden, når den ligger lige foran dem. Og kan heller ikke clear den, selvom jeg trykker clear. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Og så er det sikkert straffe. Ja, ja. Okay. Jeg nåede lige at kalde den, at ja, 10 sekunder inden her, den her line, vil sige. Jeg tror spillet sådan forsøger at lade min spiller ikke rigtig komme ordentligt efter bolden. Bare så gør han samtidig, som jeg gjorde. Nå, 2-1. Der har brændt så mange store chancer. Jeg tror nærmest, det er det tredje skud, han har, eller sådan noget, tror jeg. Og som halvlejens statistik viser, så er det faktisk rimelig lige på skud, han har haft mere end 3, men han har ikke rigtig fat i bolden. Det er sådan ret meget på kontra, men jeg må bare spille videre, så jeg ikke kan køre den hjem. Jeg ved ikke, jeg føler ikke, det er med vilje, jeg holder så meget possession, men det gør, at formationen indbyder til lidt sidelandsspil nogle gange, på grund af midtbanen er så lille, som den er. Det føles så sindssygt langsomt. Nej, han har skiftet Pjanic ind. Det var nok meget fornuftigt. Han løber i hvert fald lige direkte igennem. Hele mit forsvar løber bare hver sin vej.
Nå, jeg skal nærmest til at skifte ud. Han har sluppet bedre, eller kommet bedre igennem i anden halvleg, og jeg har egentlig ikke skabt så meget endnu. Rimelig lige i kamp, man spiller lidt bedre, det ved jeg ikke. Mit forsvar løb hver sin vej. Jeg styrede en, valgte en retning, resten af forsvaret løb så modsat retning, åbenbart. Koke med hjørnespark, slår den også mod forreste. Ronaldo op. Ah, i hovedstød, der den bliver kraften også reddet. Oh my god. Så prøver vi hjørnespark ikke til. Koke, godt ind. Hummels, øverst på den. Nej, det kommer han så knap nok. Til Laporte, som selvfølgelig og videre Benzema. Ja tak, 3-2. Okay, der kom den. Lidt bedre tålmodigt spil her. Benzema står det rigtige sted. Prøv at spille den frem til Ronaldo. Ikke rigtig nogen, der tænker, at det er den rigtige mand at dække op. Wow. Oh, what? Jeg synes, jeg... Okay. Godt lavet med Griezmann. Jeg synes, jeg læser den, men jeg kommer åben. Jeg kommer ikke ind og takler den. Men, eller jeg får bare ikke vendt hurtigt nok med Vidal. Fair. Godt lavet. Det er en god finde. Plads til Koke. Koke? Ja tak, 4-3. Så spillede han med lidt sidelandet, så han trækker hans forsvar ud af position. Lækkert. 4-3, Koke også kommer helt fri. Ny indskiftet mand. Og kampen slutter der, vinder 4-3. Ikke noget at klage over. Jeg var måske faktisk lidt heldig, når jeg ser på statistikken. Så var måske faktisk, jeg slapper afsted med at spille lidt dårligt og have en målmand, der reddede noget. 7 redninger. Okay, 5 redninger. Han har reddet også et straffespark. Det havde vi glemt. Det var også den her kamp. Det var nok meget færre så. Ja, ja, okay, det var det også. Jeg troede, det var faktisk, det var mere til hans fordel efter en god anden. Han spillede en god anden her, det synes jeg. Men i hvert fald, han slipper også stadig med nogle redninger. Det gør jeg også. Begge målmænd står faktisk nogle gode kampe. Og det bliver derfor også kun til 4-3 mål, selvom der var nogle flere chancer. Det er så anden kamp, anden runde og et 4-4-2 hold med Dybala på midten. Også Cuadrado, Scream igen opgraderet mange informs. Azpilicueta og De Gea, Aguero og Valencia. Det er sgu også det er et godt hold, ikke helt fuldholderen. Men stadig et fornuftigt hold. Dårlig sølv venstre bak, må næsten have nogen på bænken. Hummel stod der også, må heller ikke få den åbenbart. Wow, med ryggen til, spiller man Sturridge fuldstændig fri, og det er stadig 0-0, men altså, wow. Så en utrolig spændende kamp, hvor I måske har set sådan et klip eller sådan noget fra en halvlejen, eller måske ingen, det ved jeg ikke. Måske er vi bare gået der til halvlej, fordi at hold da op, hvor sker der ingenting. Spiller begge to frem og tilbage, og ingen af os kan rigtig finde sådan gode muligheder, han forsvarer rigtig fint. Jeg forsvarer okay, ingen af os angriber sådan fantastisk, specielt godt. Jeg ved ikke, om det her bliver en kamp, der bliver gjort på et mål, eller så skal man ellers prøve at klare sig hjem, eller... Jeg ved det virkelig ikke. Underlig kamp. Meget, meget stillestående. Se om vi kan finde noget at gøre. Skal vi se om vi bare kan lave det normale. Jeg er ikke sikker på, at han har læst den. Jeg må gøre et eller andet forkert. Er det fordi, jeg ikke peger alle over i første omgang? Ronaldo, please. Jeg prøver den bare. Det blev nærmere en aflevering til Messi, end det blev et skud på mål. Nej, den greb faktisk igennem. Nå, please. Nej. Story skal ikke skue med højre. Efter 83 minutter. Ja, okay. Det er måden, vi taber en draft på. Før draftfinalen i sådan 7 episoder. Det er Sturridge med højre benet. Spillet igennem midten af banen på et 5-mands forsvar. Nå, han var rutineret nok til at sige, efter det blev 1-0 time efter 83, så røgte jeg ikke bolden mere. Udover på kickoff. Altså, det var bare... Hold kæft, den modstander. Vi stod begge til godt i forsvaret hele kampen. Og først kan han få en fri chance. Så sparker... Ja, men I kan se det på statistikken igen. Jeg skaber et skud på mål hele kampen. Det var så sindssygt. Så kedeligt, du kunne ikke... Altså, og de to andre skud, jeg har, det er endda for okay positioner, hvor den bare bliver sparket forbi. Men så er det han Sturridge, der scorer med højre benet. Han er ikke to stjerner svag fod. Det var til en 1-0 nederlag, hvor jeg havde ingen chance. Den formation fungerede ikke for mig. På nogen måde, jeg ved ikke hvorfor, om det er okay, hvor formationens skyld, men på dagen var Messi ikke involveret i spillet på noget tidspunkt. Ronaldo heller ikke rigtig, Benzema sådan lille smule. Og så ellers en midtbane, som Vidal spillede fint, Torrent er ikke specielt god. Og det var meget, meget under, det kan man ikke sige. Det var ikke specielt imponerende, i hvert fald at være en del af. Sølvpak, guldpak, premium guldpak. Jeg har andre pakker til at lægge, men vi åbner bare lige dem her. Så han spiller sølv, en guld og en premium guld. Yes, det er så første gang, det er sket i lang tid. Så får I en kortere episode for ingen skyld. Wow, det var ikke imponerende, men det skulle også ske en eller anden dag, at jeg ikke kunne gå i finalen. Både faktisk også modstander i første kamp, og også en fin modstander også noget, så det er intet hate mod, hvordan spillet egentlig gik. Jeg synes rigtig, det var ufortjent, han vandt den sidste kamp her. Det var bare en virkelig svær kamp mod endnu en gang en fin modstander, som forsvarede sig utrolig godt. Og jeg kan ikke, åbenbart ikke skabe noget med den der femmands forsvarsformation. Det havde jeg sværere, end jeg havde regnet med. Så fair play, det vil jeg ikke engang. Og som sagt, altså, det er ikke fordi, jeg normalt nogen har siddet og chillet over at tabe og sådan noget i finaler og sådan noget. Men det er fordi, når jeg føler, at jeg sådan bliver uretfærdigt, eller jeg uretfærdigt taber, men jeg synes ikke, det er uretfærdigt at tabe den her kamp. Jeg kunne også godt have tabt første runde, så fair play til ham, GG, og ikke så gode pakker i dag selvfølgelig. Ellers faktisk en højst rated draft her til lang tid. En 7,5K pakke var vel det bedste, vi fik ud af den draft her.
ikke fantastisk. Skal vi se, om vi kan få noget ud af det? Det kan vi ikke. Vi får ikke engang rare spiller. Hold da op, vi fik en rare spiller i 5K-pakken. Det gjorde vi så i den her. Så ikke noget kommer efter dag. Palette Taraki. Nix. Men stadig, det var alt for draft-episoden for den her gang. Husk at smide like på den, hvis I nåede til slutningen. Der var nok ikke så langt. Jeg gætter ikke på, at videoen er 20 minutter, som de plejer at være måske. Fordi der var heller ikke, der var kun et mål og sådan to chancer måske i hele anden kamp. Så ikke så meget at komme efter. I hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Husk at smide like på videoen, hvis I ikke allerede har gjort det. Og gå ned og abonnere på kanalen. Draft vender selvfølgelig stadig tilbage næste uge, så vi kan samle op på niveauet og komme lidt længere igen. For det var nok, det var den dårligste episode i lang tid. Men i hvert fald, tak fordi I har set med, og vi ses i næste video.